Det her er Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det 10. december det her. Drengens tænder klaprede så meget, at Maja frygtede, at de ville ryge ud af hans mund. Han lå oppe i grottevæggen og rystede som vanvittig. Maja sad på sit gran med tæppet over sig og Lopez rundt om sig. Lopez havde hentet tæppet for under den snebunke, Maja var blevet overhældt med. Kommer du ikke herover? Spurgte Maja bekymret, men drengen rystede på hovedet på trods af rystelserne. Han havde nægtet at gå så meget som 3 skridt i nærheden af Lopez. Da han var startet med at ryste og få blå fingre, havde Maja inviteret ham hen til sig, men han nægtede. Nu sukkede hun og rejste sig op. Men med lidt besvær kravlede hun op over Lopez' ryg og hen til drengen. Var det Lamin, han hed? Sanjin? Ransin? Rosin? Her, sagde hun, og kastede tæppet til ham. Hun lå bare ved med at sige hans navn, indtil hun huskede det. Drengen så op på hende og fik tæppet lige i hovedet. Maja undskyldte mange gange, men drengen tog det bare og lagde det over sig. Tak, viskede han og lukkede øjnene. Maja var lidt bekymret for ham, men gik trods alt tilbage til Lopez. Hun studerede ham derover Lopez' ryg. Han så ud til at have det meget godt, tænkte hun. Maja havde det haft det værre. Hun begravede sit hoved i Lopez' pels og faldt langsomt i søvn. I drømmene stod hun midt i en snestorm. Drengen sad ved siden af hende og samlede noget af sneen i sine bare hænder. Det grønne hår stod i en skærende kontrast mod det hvide og gav Maja hovedpine. Pludselig huskede hun hans navn, som om hun altid havde vidst det. Rejtjen, hvad laver du? Spurgte hun forbløffet og så på det, han havde i hånden. En lille figur af sne. Han så på den i lang tid og rakte hende den så. Hun tog imod den lille snefigur med rystende hænder og stirrede på den. Det var en lille mand. Rejtjen så på hende med et udtryksløst blik i øjnene. Husk, sagde han. Ganske stille, men det ekkoede omkring. Der var ingen træer. De stod på en lang, flade, hvid plade af sne. Ordet blev højere. Det kom hele tiden tættere på Maja. Hendes hænder rystede den lille snefigur, så den var ved at falde fra hinanden, mens hun stirrede på den med opskræmte øjne. Det var en kvinde, og imens ordet rungede om hende, blev det så højt, at det gjorde ondt i ørerne. Og mens hun forvandlede sig, hun blev mere og mere virkelig. Sneen faldt af hende, samtidig med at hun voksede. Pludselig stoppede ordet med at runge med et. Maja trak hænderne til sig, da en kvinde så kærligt på hende. Håret var hvidt som Majas, øjnene isblå som Majas, næsen spids som Majas. Hun var klædt i en beige underkjole, en kjole med brede stropper, blå som den kolde vinterhimmel. Hun smilede og rakte armene ud efter hende. Den lille smilende mund åbnede, og hun sagde, husker du mig? Maja rystede på hovedet, hun kunne ikke stoppe. Sneen vivlede om hende, kvinden gentog sit spørgsmål, igen og igen. Vinden blev mere og mere voldsom. Panikken flød ud i hendes krop hver eneste lille del. Hun vaste ørerne i et forsøg på at holde ordene, der nu kom strømmende ude. Nej, skreg Maja og hulkede. Nej, nej, nej! Nogen ruskede i hende, og hun slog ud efter dem. Nej, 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 gentog hun. Men stemmen blev lavere og lavere for hvert ord, så der kun var en mumlen tilbage. Ruskeriet fortsatte, og Maja åbnede øjnene. Først kunne hun ikke se noget. Alt var sløret. Hun blinkede, og en tåre gled ned af hendes kind. Straks kunne hun se tydeligere. Drengen sad ved siden af hende. Han havde åbenbart overvundet sin skræk for Lopez. Maja satte sig hurtigt op og tørrede hissigt kinderne. De var meget våde. Hvor meget havde hun grædt? Du... Hendes stemme knækkede. Du skal ikke tage dig af mig. Drengen sendte hende et løftet øjenbryn. Maja sukkede og kom pludselig i tanke om hans navn. Rigtig. Undskyld, sagde han stille. Ordet kom bag på hende, og hun stivnede. Hvad siger du undskyld for? Mari kan umuligt være din skyld, bræssede hun. Men så hun hans brødbetingede blik. Med mindre det er, tilføjede hun, og lagde pludselig mærke til, hvordan han rystede. Endnu mere end dagen før. I sin ene hånd havde han tæppet knudet så hårdt, at der kom hvide streger i den stribede barkhud. Hun slog en hånd ved siden af sig i en klar invitation om at sætte sig. Rejtjen tøvede, kastede et blik på Lopez og satte sig så ned. Han kastede tæppet ud over dem begge og trak knæen op til brystet i en omfavnelse. Han så ufokuseret i luften længe, så Maja havde lyst til at slå ham, så han skyndte sig lidt. Midt i hendes tanker rømmede han sig. Jeg er ikke bange for ham, sagde han, og Maja så forvirret på ham. Altså, din hund, uddybede han hurtigt. Han har bare meget spids tænder, og det er en god idé at være bange. Maja huskede, hvordan Lopez havde knurret, da Rejtjen var kommet ind og måtte give ham ret. Drengen fortsatte. Allion siger altid, at jeg skulle være noget mere modig, men det giver ikke meget god mening at være bange for visse ting, hvis man ikke er så bange. Vent, du kender Allion, afbrød Maja ham. Han så forbavset på hende. Og hvad var det i blikket? En smule ærgert og vemmeligt, tænkte Maja. Ja, jeg kender Allion, sagde han hårdt og tilføjede lidt mere blødt. Og dig med.
Det var så 10. december. Der kommer til at være 14 mere. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.skov.dk.